Helene Hus, du er fjernsynet. Hvad står der? Teknisk uheld. Hvor var du for cirka 22 år siden? Hvorfor? Hvad er det, du har gang i med de der halvgamle drenge? De kunne være din far. Ja. Og så en af mine gamle flammer i avisen. Det er sgu da sjovt. Er det ikke sjovt, spørger jeg? Er det da ham? Er det da ham? Er det da ham? Kan du ikke tænke på andet? Undskyld, jeg forstyrrer. Hvor er din hund? Min hund. Det er jo en hund. Ja, det er en hund. Fej for sat. Må den så godt? Selvfølgelig må han det. Du ser mig som den, jeg virkelig er. Jeg ser mig selv i dig. Vi behøver dig ikke mere. En kineser? Har du slået ind i min skuespiller ihjel? Har du? Jeg kan spille hund. Hvad siger du, Sten? Har du så dit eget værelse? Ja, selvfølgelig. Må jeg se det? Skaf mig en brand. Brand eller død? Hvad er bedst? Død er godt. Er du så hendes filajs? Nej. Og så er det jo ikke nogen banegård. Bailey siger, det ikke er nogen banegård. Jamen, det er rigtigt. Det er ikke nogen banegård. Spring på hende. Mig. En ordentlig sprøjtelakering. Ja, vi finder jo alle sammen vores vej. Man får bare så satans ondt i røven, ikke? Jeg prøver bare lige at tage det her lidt seriøst. Det er jo ikke så lige at gå ned ad scenen, skat. Jeg skal sådan en møgprimadonna have lov til at ødelægge alt det, vi har bygget op igennem de sidste 30 år. Har du bare nogenlunde idé om, hvor vi skal hen med det her, Erling? Jeg havde tænkt noget med en jagtriffel gemt under sofaen. Så kan jeg godt lide snevejr.